19.6. september, halvvejs i valgkampen, god aften. Siden valgudskrivelsen for 12 dage siden har Rød Blok ligget i førertrøjen, og de blå har haft svært ved at være med. På valgkampens første dag, Rød Blok 90 mandater mod 85 til Blå Blok. Efter 4 dages valgkamp lykkes Blok dale til 81 mandater mod 94 til Thornings Blok. Og en uge ind i valgkampen, nogenlunde stabilitet, 83 blå og 92 røde. Men så her halvvejs i valgkampen er blokkene tilbage ved udgangspunktet fra valgudskrivelsen 90 røde og 85 blå mandater. Det betyder, at kun omkring 40.000 vælgere skal skifte fra rød til blå blok, før det står lige. Og både eksperter og menige vælgere, som vel også er eksperter, er enige om, hvad der får vælgerne til at sive fra rød blok. Usikkerhed om udlændingepolitikken. Goddag, Helle. Tak i lige måde. Helle Thorning Schmidt på valgturné i Næstved i dag. De fleste fremmødte ønsker, at den socialdemokratiske formand bliver ny statsminister, men de er bekymrede over, at partierne i Rød Blok ikke er enige om udlændingepolitikken. Det er meget, meget kedeligt. Kunne de dog for katten ikke arbejde sammen alle sammen i stedet for? De har jo noget godt alle sammen. Det skader lige nu. Det viser sig, at folk blander pære og æbler sammen. Og er simpelthen forvirret i det. Et tilsyneladende solidt forspring i meningsmålingerne er i de senere dage skrumpet ind, så stillingen nu er 90-85 i rød bloks favør. Et flertal ganske vist, men ikke overvældende. Jeg synes, det er helt naturligt i en valgkamp, at man kan se, at vi er 4 forskellige partier, og der bliver sat fokus på de uenigheder, vi har. Usikkerheden om den røde bloks udlændingepolitik kom for alvor frem i valgkampen i fredags. SF's formand Ville Søvndal sagde i Berlingske, at hans parti er imod 24-årsreglen, men vil frede reglen i næste valgperiode. Hvad der derefter skal ske, er usikkert. Men det afgørende er, at i næste periode, altså indtil vælgerne bliver spurgt igen, der ved de helt sikkert, hvad de kan regne med, nemlig at vi bevarer den nuværende 24-årsreglen. Vi er imod den, men vi har lavet det. Men hvad så, når I ser på den igen? Ja, det vil jeg ikke forholde mig til nu. Jeg mener faktisk, at Ville Søvndal begik en virkelig fodfejl, da han begyndte at diskutere 24-års regler og udlændingepolitik. Fordi det er jo et område, hvor man må sige, at Blå Blok og ikke mindst Dansk Folkeparti har en særlig styrke. Da Helle Thorning-Schmidt i dag gæstede Ekstrabladet, var spørgsmål om udlændingepolitikken blandt topscorerne hos de læsere, der ringede ind. Som det er nu, så føler jeg lidt, at man som dansker næsten bliver kørt på sidespor. Jamen, jeg kan sagtens følge det, du siger. Og selvfølgelig, det er du i hvert fald, ikke? Jamen, det kan jeg sagtens føle, at du føler dig ikke hjemme, og du føler, at det er nogle andre normer, der gælder i der, hvor du bor. Meningsmålingsinstituttet Megafon har gjort op, at 60% af de danske vælgere støtter den nuværende udlændingepolitik, ført af Blå Blok. Der er ingen stemmer i at foreslå stramninger, men man kan altså miste ved at være alt for aggressiv i at gå ud og sige, at der skal ske lempelser. At et flertal af vælgerne går ind for de nuværende regler, gør dog ikke større indtryk på de partier, Radikale og Enhedslisten, der skal støtte en kommende SSF-regering. De vil af med 24-årsreglen. Vi synes, det skal være på en anderledes måde, fordi staten ikke skal blande sig i, hvem man gifter sig med. Hvis man synes det, hvis man er enig i det, jamen, så stem på den radikale Venstre. Hvis man synes noget andet, jamen, så stem på et af de andre partier. Det bliver jo ikke sådan, så jeg laver enhedslister og radikal politik på det her område. Vi har vores holdninger, og jo stærkere S og SF bliver, jo mere får vi mulighed for at få vores politik igennem. God aften, Margrethe Vestager. Nu er du her. Vælgerne siver for Rød Blok på grund af usikkerhed om jeres udlændingepolitik. Hvorfor i alverden taler I en uenighed op, der kan koste Helle Thorning-Schmidt statsministerposten? Jeg synes, det er befriende, at partierne lægger deres holdning frem. At tale en uenighed op, det er jo en helt skæv dagsorden. Vi lægger vores politik frem, vælgerne kan tage stilling til den, og jeg synes ikke, at staten skal blande sig i, hvem man gifter sig med. Men det er jo indlysende, at I er uenige om 24-årsreglen. Det er indlysende, at I er uenige om et pointsystem. Har vælgerne ikke krav på, hvad I er enige om? Jeg synes, det er vigtigt for vælgerne at vide, hvad det parti kæmper for, som man stemmer på. Og stemmer man på Radikale Venstre, jamen så stemmer man på os, der kæmper for, at man som dansker skal kunne leve i sit land med sin ægtefælle. Det er vigtigt for os, og det synes jeg er det, der er værd at tage stilling til. Hvis man er uenig i det, så er der andre partier at stemme på. Og det er jo sådan set det, en valgkamp handler om, at partierne lægger deres politik frem, og vælgerne tager stilling. Så skal vi nok være der og se, om vi kan finde en forhandlet løsning, fordi Radikale Venstre får jo nok ikke flertallet efter valget. Nej. Vi skal forhandle med de andre og finde en løsning. Men er det vigtigere for de radikale at få flest mulige stemmer, end at få en ny regering? Jamen, jeg er helt sikker på, at vælgerne de forholder sig til det, vi siger, nemlig, vi vil have en ny regering. Efter 10 år med borgerligt styre,
der har vi brug for en ny regering. Og samtidig, den politik, vi gerne vil føre, det er en politik, som har respekteret, at staten ikke skal blande sig i ægteskabet, at vi skal behandle asylbørn ordentligt. Og det er det, vi lægger frem, og det tror jeg, vælgerne tager stilling til, velvidende, at vi selvfølgelig skal finde en løsning, hvis vi får et flertal efter valget sammen med Men vælgerne kigger vel også på, om der er nogle muligheder i det her. I vil have afskaffet 24-årsreglen, men der er jo ikke noget flertal for det. Nej, men det er jo en valgkamp, som alle andre valgkampe, og vel egentlig befriende, at vi ikke er lukket inde i hver sin blok, hvor der skal indgås kompromiser bag lukkede døre. Vi lægger vores politik frem, vælgerne tager stilling til den. Hvis man stemmer på det radikale venstre, så ved man, hvad det er, man lægger stemme til. Hvis man stemmer på et af de andre partier, så er det deres politik. Tak skal du have, Margrethe Vestager.